Else Marie, og jeg har jo kendt Kaj og Bente lige fra min helt spæde barndom. Og det jeg som mest husker dem for, det er jo, at tiden fra Aarhus, hvor jeg også var ude og passe Michael og Marianne som små babyer. Christian havde desværre ikke helt så meget med, men Kaj og Bente er for mig nærmest som en storebror og storesøster. Når Bente var arbejdet nede i Salling, hvor vi var nede, der var det altid hende, vi skulle hen og kigge tøj sammen med. Og ja, altså, de kom jo tit i vores hjem, hvor moster jo virkelig var dejligt at kunne komme til, og det har jeg jo altså også følt. Hvad siger du? Jamen, jeg kender jo kun Kaj og Bente fra voksenlivet. Al den stund, at jeg ikke var med i barndommen, som vi lige hører her. Men når jeg tænker tilbage på de første gange, jeg så Kaj og Bente, så ser jeg Bente for mig som en rigtig flot pige, som gav. Det var meget udstrålende omkring Bente. Hun ville gerne fortælle om oplevelser og sine arbejdspladser, hvad hun har lavet osv. Kaj var jo også en person, som havde en varm holdning til tingene, og gerne ville have, at vi skulle mødes i lighed med Bente, og der var jo påskefrokost i Jaffa, kan jeg huske, vi var derude, og der blev ringet med klokken, når vi sad omkring bordet op for ovnen, når vi skulle skåle osv. Det var Kaj god til at sørge for, at det blev ringet med klokken. Så jeg husker dem som et par, der var meget liv og glæde at være sammen med dem, og det var et par mennesker, som virkelig bidrog til at holde sammen på sin familie. Det er også det, jeg følte, den der hjertevarme, som virkelig kom imod os, når vi var sammen.